Mit liv med astmaeksem, det har været et helvede. Jeg er blevet mobbet, og jeg har følt mig anderledes. Det har sat nogle begrænsninger. Det har været så slemt, så at jeg har valgt at melde afbud til familiekommissæren. Jeg er pinlig over, hvordan det skal se ud, fordi jeg ikke vil være centrum i min eksamen. Jeg hedder Rikke, og jeg har haft astmaeksem, siden jeg var 1 år gammel.